Godt, vi skal importere en karakter. Det er Alexanders karakter, og måden vi gør det på, det er, at vi går herover i højre side, klikker på Actors. De hedder Actors her i Foundry. Og så går vi herop, og så klikker vi på den her lille skakbrik heroppe, Create Actor. Forskellige muligheder. Der er Vehicles og Non-Player Characters og alt sådan noget. Vi bruger en Player Character her, Create Actor. Og så er det vigtigt, at vi går herop og trykker Edit. Der kommer et DDB Beyond logo her. Det skal man også klikke på. Klik. Og så kommer der et adressefelt til en URL-kode. Den har vi ikke endnu, men det får vi lige om lidt. Så går vi herind. Måden jeg har gjort det på, det er at gå ind i Campaigns. View Campaign. Og så går jeg ind i View Karakter. Og så kommer han op her. Og det vi så skal, det er, at vi skal... Nu skal jeg lige tænke mig om, hvad var det? Manage, yes. Der var lige lidt lang tænketid der. Og så skal vi have importeret ham, og der havde vi, character settings hernede. Ja, sådan, nu er jeg med. Så scroller vi ned her, og så skal vi have valgt, at den skal være public hernede. Så den klikker jeg på. Sådan der. Og det, der så skete nu her, det var, at der kom et shareable link heroppe, eller en tab her. Det klikker vi på. Og så trykker jeg bare Ctrl-C. Og så går jeg over i Foundry. Og så trykker jeg Ctrl-V. Så kommer linket ind. Og så trykker jeg hernede Start Import. Så det gør jeg nu. Og så venter jeg på, at den bliver importeret. Det kan godt lige tage et par sekunder, så der skal man lige være lidt tålmodig her. Fordi der er ret mange detaljer, der skal med. Men der er så ikke image med. Det må vi lige se, om vi skal gøre igen her. Men det så jeg, det gjorde den faktisk nu. Så lukker jeg den ned her, og så er han faktisk herinde nu her, med alle hans abilities, 16 i styrke, 12 i dexterity og så fremdeles. Og hvorfor det er nu fedt? Jo, fordi at når han er på brættet her, nu er det bare sådan, så kan du klikke på ham med din mus, og så kommer det op. Du kan se, hvad han har i inventory. Scroll ned. Features, hvad kan han? Det er ikke sikkert, at han selv ved det. Spells, har han nogle spells, kan du også klikke igennem her. Effekter og alle sådan nogle ting, hvis du vil give ham en eller anden, han er charmed eller noget, ikke? Ja, og så kan du se, at han er level 4, og du har et rimelig godt overblik over, hvor meget liv han har, hvis du vil køre den helt til grænsen her, ikke? Yes, det var det.